Hej og velkommen til Lukio Macho. Lukio Macho. I dag bliver en lille bitte kort vlog, kan man sige. Så jeg gider ikke filme med kamera, så jeg tager bare min telefon. Hvis jeg kan se det. Og jeg er her. Ja, vi er i FaceTime lige nu, og Lukio, kan du fortælle, hvad der sker i morgen? I morgen, så skal jeg hjem til Macho. Ja. Hvad hedder det? Så skal jeg så sove derovre i en nat. Og så skal jeg over til min veninde. Ja, og så forklarer han de bitte små, hvad hedder det? Vi laver en natblog, og så laver vi også en studietur, hvor vi viser rundt vores lille studie, vi har lavet. Studie. Plushuset, og vi skal sove dernede. Kaninøjne studie. Eller hvad det nu hedder. Ja, studie. Kaninører, det her det er ikke kaninøjne. Jeg mener kaninøjne. Og det der bliver ikke redigeret, det er bare sådan en chill. Ja. Men kan du sige farvel? Hej hej.